Kære venner, vi skal lave en parkering i bus ved siden af den her mørke bil. Vi skal have en afstand cirka 2 meter til bilen, og det har vi cirka nu. Jeg blinker til højre. Det vi skal sørge for, at vores gearkasse er ude for streg nummer 3. Det her, det er streg nummer 1. Og det her, det er streg nummer 2. Og så har vi vores streg nummer 3 her, kære venner. Det er streg nummer 3. Sætter bilen i bakgear, og så når der er frit, så bakker jeg og drejer til højre alt, hvad jeg kan. Og det er meget vigtigt, at I bakker meget, meget langsomt. Kig i spejlet, om du er ved at ramme bilen. Kig til venstre. Kig til højre igen, om du er ved at ramme bilen. Det er der ikke tilfælde i det her. Bakker stille og roligt. Og når vores bil er parallel med den mørke bil på højre side, så stopper vi helt op. Og jeg vil sige, det er den i det her tilfælde. Så retter vi hjulen op, halv, øjne hel. Så bakker vi stille og roligt tilbage og standser op, før vi rammer kantsten. Og det er cirka det her tilfælde. Det var parkering i bus baglæns.